konkurrence til alle Giro De Italia elskere. En underlig pakke med de bedste produkter fra løbet til den nette pris af 100 kroner. I pakken finder du den officielle lyserøde løbs t-shirt, den officielle lyserøde kasket, en lyserød taske, fire fantastiske armbånd i fyrtrøjernes farver, samt et nyt og sjovt klapspil til at tilhjulpe Giro-rytterne, når de passerer. Alt dette fås til blot 100 kroner. Den officielle Giro De Italia-produkter for kun 100 kroner. Kun 100 kroner, og du kan eje Giro De Italias officielle lyserøde t-shirt, den lyserøde kasket, tasken, de fire armbånd og det sjove klappespil. 100 kroner. Utroligt, men sandt. Kun 100 kroner for at tage det bedste fra løbet med hjem. Den originale lyserøde bandana kan fås for sølle 50 kroner. Ja, du hører det rigtigt. Kun 50 kroner for den officielle Giro d'Italia-bandana. Sidst, men ikke mindst, har du også muligheden for at købe de moderigtige strømper kendt fra løbet. For 50 kroner kan du få ikke blot et par, men to par strømper, der egner sig perfekt til såvel sport som afslapning. Sportsfans, der er en stor overraskelse til alle Giro d'Italia-elskere. En vidunderlig pakke med de bedste produkter fra løbet til den nette pris af 100 kroner. I pakken finder du den officielle lyserøde løbs t-shirt, den officielle lyserøde kasket, en lyserød taske, fire fantastiske armbånd i fyrtrøjernes farver, samt et nyt og sjovt klapspil til at tilhjulpe Giro-rytterne, når de passerer. Alt dette fås til blot 100 kroner. Officielle lyserøde t-shirt, den lyserøde kasket, tasken, de fire armbånd og det sjove klapspil.